Hvem holder hånden under den mand, der scorer kassen ved at lyve, snyde og bedrage? Hvem holder hånden under ham, når et øjebliks kortslutning koster en anden mand livet? Hvem griber en mand, der giver slip på alt? Fra skaberne af Rembrandt og Mørke kommer Hvid Nat med Lars Brygmann og Nicolas Bro. Du kan opleve den i BioCity fra på fredag.